mig og min familie, så vi havde købt alle mulige kamerating og lys til mine videoer og til når jeg tager billeder og sådan. Så det bliver rigtig fedt, når jeg gør det. Og i dag skal vi prøve at pakke det op og se, hvad der er inde i det og sådan. Okay, så jeg starter med den her pose. Det er det her, hvor kameraet nemlig er i. Og der er også et mikrofon til det og alt muligt. Så det er simpelthen det her kamera, som mig og min familie har købt til at tage billeder og videoer og sådan. Det er virkelig fedt. Det er sådan med linser og sådan har jeg ikke haft. Jeg har altid haft sådan et vlogging-kamera, sådan et kamera, som man lige kan gå i lommen med, i det letteste. Men her er det hele simpelthen. Det er kameraet, der er inde i her boblepasta. Og her er der sådan en lille bog om det, sådan manualer, kæmpe bog faktisk. Og så er der linse her og sådan, den er også rigtig fint pakket ind. Og så et kamera her, var. Og så kan man også lige tage den her ud og gøre sådan her. Så her kan man begge ting, man kan både have den sådan her, så man kan se, hvad man optager. Så også hvis man står sådan her. Hey, og sådan noget, så kan man også se på sig selv, så man også kunne det her kamera, som jeg tager lige nu, og så kan man også have det sådan her, at man kan se sådan her på den her måde, men ellers så kan man også bare have den sådan her inde i, ikke? Sådan der. Okay, jeg har lige fjernet lidt af alle tingene her, så der er lige plads, men jeg skal også lige sige, det er Canon 80D kamera, og jeg tænker, at jeg lige vil vise, hvordan man putter linsen på. Så man starter med at tage den her ligesom protektor eller sådan en ting, som ligesom beskytter den, sådan en cover af, og så tager man herhen, og så skruer man langsomt den her af, så den ikke går i stykker eller noget. Og så har man her linsen, og så kan man se, der er en hvid ting der, og det er der også på kameraet her. Så sætter man den hvide ting med den hvide ting, og så drejer man bare forsigtigt. Og indtil den sådan så har sagt det der kling-lyd, sådan en klik-lyd, så er den så blevet klar, og så kan man ligesom tage billeder med den. Og så her er linsen og sådan, så kan man også zoome ind og sådan her. Så det er også blevet kameraet, men vi har jo også købt ekstra ting til den, fordi her er der nemlig en videomix, som er sådan en mikrofon til kameraet, og det er sådan en shotgun-mikrofon, så det er sådan en, som bare gør sådan her, den tager bare lyden foran, den tager ikke lyden bagved, og sådan det her kamera for eksempel gør. Så den tager mest lyden fra mennesker, som man ligesom har i nærheden, kan man ligesom sige. Og det er sådan en Videomic Pro, som den tager rigtig godt lyd. Og ja, det har vi også fået købt. Men det er også en rød mikrofon, men nu skal vi prøve at tage den sidste ting op i posen her. Så vi har købt henne ved Fodsex, som er sådan en butik, hvor jeg har købt kameraet henne. Men det er simpelthen en ekstra linse, som min storebror købte, fordi han kan rigtig godt lide at tage billeder, og han har lidt efter en rigtig god linse til det her kamera, så han kunne tage rigtig fede billeder, fordi han er rigtig god til det, og ja, han elsker sig bedre at tage billeder, så vi har købt sådan en lille ekstra en, så vi kan gøre billederne federe også. Okay, så det var alle kameratingene, så er der selvfølgelig også lige den her taske, men det vil jeg gå ind i senere, fordi først så har vi også det her lys. Så for det første er der sådan en stativ her, som er super smart. Man kan også bruge det til kameraet. Det har også sådan, man kan også bruge det til kamera, og så kan man også bruge det til lyset her. Okay, så jeg lige åbnet den op her, og så kan I simpelthen lige se, hvordan den er. Så det er ikke ligesom en softbox eller sådan noget, fordi det er nemlig allerede sådan her, som de har sat sådan kameraet til, hvordan det er. Så det er sådan set lyset, og lad os prøve lige den her taske hurtigt. Så tasken er et super smart ting, det er sådan en kamerataske nemlig. Det er ikke bare sådan en taske, jeg har købt for, skal jeg lige have min på med og sådan, ikke? Det er til kamera, det er. Så man åbner op her på siden, kan man åbne op, og skal I se her, der er faktisk plads til kamera, så kan linsen være her, kameraet kan være her, og det er så kamerapladset. Og så er der bare alle mulige ting. Så der er bare alle mulige sådan rum her, der er for eksempel et regnslag og sådan til, ja. Og så hernede, det er nok den største, kan man ligesom sige, fordi det er der, hvor man sådan kan se, at der er pladser til alle tingene her. Man kan se her, at der er plads til linse her, der er plads til en anden linse her, sådan. Der er bare plads til alle de ting, man har brug for her. Og her kan man jo allerede sætte kameraet ind her. Lige her er der plads til det, og så kan man bare proppe ned i, og så er den klar, ikke? Og så kan man tage en tur hen og tage en masse fede billeder i skoven, eller hvor man nu vil hen og tage billeder. Okay, så nu er vi så ude at sætte alting op. Kameraet, mikrofonen, stativet og det hele. Og det ser ud til at virke, men det får I jo at vide. Så har vi sat alting op. Lyden, tasken og kameraet her. Og som I ser her, så er der også lige, man kan lave om på indstillinger af lyset.
Så jeg kan sige, at jeg vil have den mere hvid, og jeg vil have den mindre hvid. Okay, jeg vil have den mere gul, og jeg vil have den mindre gul. Så det vil man ligesom, jeg skal lige anholde, og så kommer man til at slukke den. Og så kan man gøre sådan der, og så kan man tænde igen, ikke? Og så kan man indstille, hvordan man gerne vil have lyset, så hvis det er mørkt, så kan man sige, sådan der vil jeg gerne have det. Hvis det er lyst, men jeg vil gerne have lidt mere kulør, så kan man sige, sådan der vil jeg gerne have det. Men det var så også alt for den her video. Hvis du godt kunne lide videoen, må du bare gerne give den et like. Hvis du er ny på kanalen, så subscribe og tryk på klokken. Så husk at tage et pænt online, vær sød mod hinanden. Så håber jeg, vi ses i en anden video. Hej hej!